Ja, du fik ellers gode resultater med det samme. OL-guld i 2000 og 2004 og EM-guld i 2002. Hvordan var det så at opleve den her den meget gode start efter den her ansættelse? Jamen det betyder jo alt, at man sådan rimelig hurtigt beviser både over for sig selv, men også omverdenen, at man er god nok til jobbet. Der er meget, meget stolte traditioner på specielt kvindehåndbolden i Danmark, igennem alle de der flotte resultater, som de har lavet gennem tiderne, og derfor betød det selvfølgelig rigtig meget for mig at komme godt i gang. Og det gør jo også, at man både altså som hold tror på tingene, de ting, man arbejder med, og så videre. Det gør bare en stærkere, både som træner, men også som hold. Det blev betragtet som en stor opgave over til landsholdet efter Ulrik Wilbek. Hvorfor sagde du ja? Fordi jeg synes, det var utrolig spændende at komme til at arbejde med de bedste håndboldspillere i Danmark. Nu havde jeg prøvet at arbejde med de bedste klubholdere og også blevet danske mester med de der forskellige hold på klubplan. Men det der med at komme ud og spille i hele verden og være med til at udvikle damehåndbolden i Danmark, det var en kæmpe udfordring, som jeg simpelthen ikke kunne sige nej til. Hvordan har du det med store opgaver? Jamen, jeg synes, det er altid spændende med store opgaver. Og gerne, hvor man er lidt overmatchet, altså hvor man skal ud sådan virkelig og hive det ypperligste frem i en selv for at kunne magte opgaven. Og det har jeg egentlig sådan haft som sådan en, hvad skal man sige, en hovedoverskrift for mig selv i forhold til hele min karriere. Det er det der med bare at turde springe ud i tingene og forsøge at udvikle sig undervejs. Og selvfølgelig også få en gang imellem nogle mentale skrammer på det, men som helhed at få udviklet sig selv, det synes jeg er spændende med de store opgaver, der er. Hvad synes du, en stor udfordring gør ved os mennesker? Jamen, nogle gange så kan det jo virke negativt. Altså, store udfordringer kan jo gøre, at man får præstationsangst, og man fuldstændig falder ud og knækker sammen osv. Andre gange kan det også gøre, at man løfter sig som menneske. Det at få lov til at arbejde med andre mennesker og få dem udviklet, og det er jo en kæmpe udfordring i sig selv. Det giver rigtig, rigtig god energi, og det er så lidt det, der har været min drivkraft. Det er at arbejde med mennesker og få flyttet det her landshold til at vinde nogle medaljer, og så få den der indre energi af det. Nu har du en ny 5-årskontrakt, som løber til 2012, hvor der er OL. Hvordan er du træner? Hvordan er du leder for et hold? Jamen, jeg tror, at jeg er sådan meget åben leder, altså, som godt kan lide at tage alle med på råd. Og jeg vil gerne have sådan, at alle deltager i processen. Jeg er ikke sådan bare en leder, som stiller sig op og siger, sådan her skal vi gøre. Det gør jeg selvfølgelig en gang imellem, men mange gange vil jeg rigtig gerne have spillerne med på råd. Og, fordi jeg tror på, at det skaber sådan et både ansvarlighed, men også et stort commitment fra den enkelte spiller, hvis de får lov til at være med til at udvikle holdet og den proces, man er i. Det betyder rigtig meget. Så det er nok sådan, som jeg er meget åben som leder. Og hvad synes du er vigtigt for dig som person i den der trænerrolle? Jamen det, der er vigtigt, det er, at jeg føler, at jeg kan give noget til de mennesker, som der er i systemet. Altså noget energi, og jeg selvfølgelig også kan flytte dem rent håndboldmæssigt, altså udvikle dem. Og hele tiden sådan være forandringsparat, altså tænke nye tanker og gør nogle nye tiltag, sådan så vi forhåbentlig hele tiden er blandt de bedste i verden. Men hvordan får du så dine spillere til at yde maksimum eller mere end det, om igen og om igen? Jamen, det er jo noget med at sætte sig ned med en enkelt spiller og opstille nogle målsætninger for den næste periode og sige, hvad du skal udvikle, og så prøve at koge det sammen med resten af holdet, så man får et stærkt mandskab. Det er min, hvad skal man sige, fornemste opgave. Hvad er så din sværeste opgave som træner? Jamen den sværeste, det er nok det der med, at hvis spillerne ikke mentalt fungerer, det der med at få dem rejst op igen og være tæt på dem og finde ud af, hvordan pokker får jeg lige den her spiller til at fungere i den her situation, fordi vi mennesker, vi kører og svinger meget op og ned rent mentalt, og der er bare nogle perioder, hvor man må erkende, at der er nogle spillere, som falder ud, og det der med at hente dem tilbage og gøre dem gode igen, det kan være svært.